Hvad så der? Det er Johan her. I dag skal vi spille noget GTA, fordi hvorfor fuck er min sort? Hvorfor er min baggrund sort? Ja, okay. Fair nok. Nu okay, nu kommer der et eller andet. Ja, nu starter jeg det. Men som jeg sagde, vi skal ind i GTA og spille noget GTA. Det er ikke engang min baggrund. Det er min baggrund. Okay, ja, vi skal ind i GTA. Og så kunne jeg ikke komme ind i GTA, fordi jeg kan sige noget i stå eller eller andet, men ja, jeg er i hvert fald faktisk lidt forkølet. Det er faktisk ikke særlig sjovt. Nå. Der er for det fældig, jeg har fået syg tyst. Jeg laver godt nok også mange ting. Ja. Yeah. Okay, sådan der. Nu tager jeg bare. Det giver bare lidt smule, hvis jeg ikke gider høre det. Ja, ja. Og jeg kan ikke trykke, jeg kan heller ikke trykke Windows nu, hvordan fint når jeg skal være. Oh my god. Jeg tænker, at vi bare lige starter med at køre rundt, og så går vi på casino bagefter. Fordi at den kunne ikke lige komme ind lige, når man går gået ind, så. Men ja. Yeah. Det er også meget dejligt. Og jeg har faktisk fået et nyt redigeringsprogram, der hedder Lightwork, og det er faktisk mine fedt, føler jeg. Hard work. Bro, what the fuck? Oh, the fuck, damn, I'm with the hotel, gonna see you in the door, yeah, gonna see you. Oh, yeah. Me too, the fuck, damn, I'm with the hotel, gonna see you in the door, yeah, gonna see you. Oh, yeah. Me too, the fuck, damn, I'm with the hotel, gonna see you in the door, yeah. Me, I will like her. What do you like about it? It's cool! It has a juice, it has a juice. You can't make you more be free. Oonga boonga! And fuck that. Come on, Jeff, you can do a little thing. Klokken er næsten 8 om morgenen. Og nu skal min headset oplade. Ja, det er også meget nice. Men det. Nu har jeg siddet mit headset i opladning. Ja. Ligger Japan tæt på New Zealand? Det vidste jeg sgu da aldrig. Vidste I godt, at Rusland er verdens største land? Og det vidste jeg nok ikke. Nå, I gjorde så, I vidste det da godt, men I tror, jeg er klaphat eller hvad med mig. I don't know, home, man. Men jeg faktisk... Okay, vi går ikke på casino, for det gik dårligt før. Der var nødt til at lukke ned, og der kunne det... Men vi skal nok komme ind senere. Det skal jeg nok lukke. Vi kommer ind senere, okay? Jeg vil sige, hvis jeg så, den der ser med YouTube, men hvis det ikke er, hvis ikke er basketyper, så skal I nok ikke se lige den her video. Det er nok ikke for jer, men nu er I advaret, ikke også? Nu er det op til jer selv. Jeg ved ikke, om det er så rart, det er ret, det ikke. Jeg må faktisk ikke have det her musik, men jeg har alligevel. Oh, I got it! What the? Comes up to me and says, what to do? Wait, am I going to have some candy? Am I going to have this? Am I going to have copyright music? So I'm not going to have music. I'm going to have a race or something. I've played this game for GTA 4 for a long time. And I think it's also a computer, so it's a bit more difficult.
nu bliver alle knapper. Åh, oh, ham der jeg går lige for noget blink. Hov, at... Ja, det må jeg undskylde. Det var ikke noget vildt. Okay, bare vi skal køre lidt rundt. Snak. Nej, jeg prøver at køre ned til mit office. Nej, jeg prøver at køre ned til stranden, det gør vi. Vi kører ned til stranden. Vi skal ikke se, hvad der hedder noget. Vi er jo San Francisco. Ja, det hedder det så ikke, men... Der er jo et Hollywood-skilt heroppe i stedet. Der står bare ikke Hollywood. You don't know me. Jeg gider ikke høre, om der er agent. Åh, brugt over flinklyset, altså. Ej, altså. Politiet. Altså, man må ikke engang gå et skridt, men man må ikke politiet efter. Ja, det vil nok også gøre i Danmark, hvis man bare lige så. Der er politiet der. Der har ikke gjort noget. Der er politiet lige der. Der har ikke gjort noget. Løb, ja. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget. Det var min ven. Ej, altså. Oh, der er blinklyset! Sådan en NPC er der bare. Der er to stjerner efter mig. I need to go to the strand. Where is the strand? The strand is right here. Ned her, jo. Det vidste jeg også godt. Altså, jeg har jo ikke aldrig set særlig mange fede biler, altså, fordi jeg ikke har mange penge, altså jeg ikke. Vi skal ikke ned der! Vi skal gå. Det var sgu vi op her. Det tror vi skulle. Jo, det var det sgu. Det var mig, der ikke så på kortet. Og jeg får godt nok lykke, og lige fordi jeg så den lille pistol på hende. Det er... Så kører vi herned. Vi kender nok fra alle mulige andre steder. I har nok set det her før. Jeg ved ikke, om I har set det før. Jeg ved ikke, der var nogen sådan. Det var ikke... Jeg kunne den lidt rent, så var den agenda. Kan vi godt komme ned på stranden her? Det ved jeg ikke. Det var bare, at komme ned her. Nå, han tabte sin donut! Nej! Nå, ej, det er sjovt, at han tabte sin donut. Umuligt nogen, et nogen. Ej. Aldrig nogensinde har set den her strand før. Bare kig på det her. Det er San Francisco strand. Åh, oh, der ligger damen her. Åh, oh, ligger damen. Åh, oh, ligger damen. Hey, hun filmer. Hey, det må du ikke det der. Hey, den video, den skal du ikke have længere. Den video skal du ikke have længere. Ja, så skal ikke have en video om mig. Det sker jo ikke. Det er de der heller ikke. De skal heller ikke have en video om mig. Det er altså egen skyld, mand. Altså. Åh, der var nogen der. Men lige her, hvad står der? Jeg er politiet stadig efter mig her. Altså, I burde også godt kunne kende det her. Mange af dem, der har været i USA, altså, de kender det nok godt. Han døde ikke, det er jo. Han døde ikke, vel? Åh, nej. Altså, hvad har? Jeg tager lige, jeg vil lave lort af din mund. Fair nok. Ej, okay. De kan ikke blive bange for, at jeg kører på vejen. Nu må du stoppe. Der kører politiet lige der. Kør over det. Ja, ja. Der er ikke sket noget her, vel? Slet ikke. Ej, nej. Der er ikke noget blod på bilen. Ej, nej. Det er fint nok. Åh, hov. Åh, det er til der med motorcykler. Nu kan vi køre efter, nu kan vi efter, vi kører efter. What?
Jeg ramte ham ikke engang. Den der bil, der hedder Hummer, den er også meget nice. Altså, bil, den er jo ikke ødelagt eller noget, vel? Det synes jeg ikke. Nå, vi kan godt lige komme op i sådan noget. Det er i hvert fald ikke så langt væk. Jeg tror ikke, jeg har opvist til at kunne tænke i det. Ja, det her er mit kontor. Office. Hey. Det er mit kontor. Det er også meget nice. Der er ikke så meget der. Det der hus, det vil jeg gerne købe. Jeg har ikke råd. Men. Vand. Springvand. Hva? Så er det der? Nå. Jeg bliver ret gennemløst. Ej. Er der ikke flere, som lader os lige prøve at få det? De er ret seje, dem der. Hey, hey. Ingen har set noget. Prøv bare at tage rigtig meget fart på. Nu er der kørende nogle ting. Jeg prøver at lade være med at køre den ned, okay? What? Jeg landte! Jeg landte, mand. Så er det der bottle flip, mand. Så er det der bottle flip. Er han okay derinde? Er du okay? Men jeg ved ikke, om han er død. Han er død. Jeg kan lige prøve at skyde vinduet op. Er du okay? Mester? Ja, ja. Han ser okay ud. Det må være fint. Ja, kan vi lige ringe efter, når han er på langkørsel eller noget? Bare en ambulance. Nej, fuck. Altså, hvordan? Kan vi ikke lige trykke det der plus-ikon dernede? Der burde man godt kunne gøre et eller andet. Nej, inde på telefonen. Ja. Ej, okay, man kan ikke ringe til 911. Hvad gør man så? Åh, sådan der! Så skriver vi her. Så ser vi... Hov, åh. 9! Ja, nu er vi 1-1. Så prøver vi at ringe. Nej. 9. Hvordan ringer man så? Sådan, nu ringer vi ind i 111 emergency. Så se. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Det må nok betyde... Thank you. Paramedics are en route to your current location. Okay. Ja, men så burde der komme en. Ja, vi venter lige her på ambulancen. Jeg kan høre den nu. Jeg kan høre ambulancen nu. Ikke nogen våben. Her! Det er lige her! Det er her! Det er her! Hjælp! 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 Jeg kan se ambulancen! Kan I se den? Det kører lige derop! Kan I se den? Det kører lige der! Den her! Hjælp! Hjælp! Det er mig! Lige her, hvor jeg... Nej, det er ikke der! Nej, hvad laver den? Hallo! Hallo, det her er den, der er en mand, der er besvimet. Der er brug for hjælp. Hvad laver den? Hallo! Okay, hvor er den henne? Er den stået af? Nej, vi vil lige ringe til den igen. Vi så den komme. Hov. Vi så, hallo, alle sammen, vi er enige om, vi så den komme. Vi skal altså lige have hjem til ham her. It's not coming.
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Hello. No. Thank you. Paramedics are en route to your current location. Hvad? Altså, kan det ikke godt forstå? Jeg har brug for hjælp. Nu må de snart komme. Vi markerer det her. Flot markering. Nu kan jeg høre dem igen. Jeg kan høre dem igen. Jeg kan høre dem nu. Kan jeg også høre dem? Hvor kommer de fra? Hernede? Jeg tror, de kommer hernede fra. Hov. Jeg kan se dem! De her! Nej, hvad? Bilen, hvad er der for? Vi følger den. Hvad er det, politiet os? Nej! Min mening var at få ambulancen! Nej, så var det lige... Nu blev en bil taget. Please, en bil ikke var taget. Kom nu. Nej, politiet. De er ligeglade. De er ligeglade. Det er fint. De er ligeglade. Nej, det var det så ikke. Ja, okay. Nu er jeg nødt til at gå ned og... Ja, jeg tager det ambulancen. Hej, politi. Hej, herre politimand. Du har været en rigtig stor hjælp. Nu må du fandme efter mig igen. Det er sejt, man kan se. Hvor skal vi hen? Vi skal ned til min bil. Politiet har taget den. Det er ikke særlig sjovt, for når jeg er hernede. Politiet har taget en bil, og det er ikke engang særlig sjovt. Hallo, politiet kan ikke komme efter mig, når jeg er i gang med at redde personer. Eller min egen bil er lidt blevet taget, politiet. Der er politiet, altså, lad mig få min egen bil. Ja, før jeg prøvede at hjælpe en, som lige engang kommer hjælp. Men ja, nu hader de mig alligevel. Kan vi ikke ringe til Lester? Lester, du, nogle gange er du dårligt hjælp, nogle gange er du bare sur. Og nogle gange elsker jeg. Lester! Tag den nu! Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will. Hvad? Så nu ved politiet, hvor jeg er henne. Hvor jeg nok skal den sirene fra, så jeg lige ved, hvor jeg er henne. Der er politiet lige her. Det er jo politistationen med biler på. Det kan være, at jeg lige er nødt til at køre længere, bare lige prøve til at gemme os. Vi er simpelthen nødt til at gemme os. Kan jeg gemme os længere, tror jeg? Det ved jeg ikke. Vi prøver. Den passer perfekt. Gør den også det her nu? Ja, ja. Tak. Så vil jeg bare lige gemme os her nu. Perfekt, mand. Der kom politiet lige der. Fuck, den så mig ikke, vel? Galt, hvad så, hvorfor? Det vil godt nok ikke være sjovt at ligge herinde, mens jeg kører bilen. Og lander de ikke efter mig længere. Og så kan jeg godt komme ud her, kan jeg ikke? Kan jeg ikke? Galt, den bakker hurtigt. Og han er intet skade sket på ham, der ligger herinde. Nu var de loose. Hey, råber.
Jeg er der næsten, men der flyver et jetfly over der, hvor jeg skal hen. Okay, lad os prøve at tage på casino bagefter. Og se om jeg kan komme ind. Så det er virkelig irriterende. Så udskyder videoen faktisk, men så gider jeg faktisk, jeg gider ikke åbne det op igen. Og så spiller vi stoppet, guys. Fordi... Det er den, holder min bil. Men maybe kunne jeg lade være med at betale. Jeg normalt skal jeg betale for det her, ikke også? Prøv at sige, normalt hvis jeg går herhen, så skal jeg betale, ikke også? Ja, her. Der står oppe i hjørnet. Men hvis jeg gør sådan her, kravler op på ambulancen, og hopper ind over. Nej, så kunne politiet efter mig. Ja, fair nok. Det er repareret i bil. Kan vi ikke, kan man så komme over og komme ud igen? Ja. Hej. Nu kommer toget sgu også. Det skal vi lige se. Det bliver sjovt det her. Det bliver sjovt det her. Det bliver sjovt det her. Hvor er det på toget? Hvor er toget? Nå, er det kørt? Nå, hvad er det? LSPD. Ja, det gider jeg ikke også. Altså, de siger fuld op i virket, og de siger, man skal stige ud af bilen for at dø. Altså, det kan noget. De går også gode tripperklub. Nej, det gør vi ikke, Der er politi for mig, så jeg kan ikke lige sætte GPS. Men jeg ser det ikke lige gerne. Jeg tror ikke, om jeg må gå på. Det er det her. What the check på det der. They can make the trash of him. All see like body's full of you. Got drift, drift, drift. Oh. Her bunden er bare helt lige. Yeah. Oh shit. Dem bliver det ikke smadret. Nej. God som ny. Det kunne sgu sætte biler til sjæl. Sådan. Ej nej, der er en jetfuel lige deroppe. Der var den, der skudte mig ned med sin visir. Og det er ikke sjovt. Når kan sige noget lige der. Det er virkelig ikke sjovt. Nej! Nu giver jeg ham mine nøgler. Ja. Det var ikke meningen. Jo, men jeg kunne bare gå ind på casinoet. Jeg gik ned i parkeringskælder. Det er jeg ikke. Jeg gider ikke. Men det er ikke ret i service. Men det er den der bil, vi skal spinde op. Ej, den står faktisk godt lige nu. You get access to exclusive lounges, concierge and valet services. Isn't it time you partied with people of your own caliber? 3 2 1 Spin. Nej. Det er 20.000 kroner. Tak. Ui, 20.000, det kan jeg ikke. Det siger jeg ikke, nej tak til. Så skal vi lige på telefonen nu. Vi kunne måske også lige gå heroppe på noget. Det kan vi nu gå. Så ja. Just a moment. Okay, og så her trade chip. Tag. I'll be right there. Remember, it's how you use it that counts.
With you in a moment. Starving. I should get back to the office. How do we have his waiting for him? Let's go here, let's go here, no. Go here, let's go here up. Så skal vi her. Her er menu. Sådan, nu har vi lige flere penge. Ej, det fortjener, det fortjener noget at drikke. Det gør det virkelig. Det synes jeg virkelig. Så hvad vil det være? Ja, ja, vi skal have sådan en. Hvad skal vi have? Den her? Åh, oh, den tager vi. Good choice. It has a very complex finish. Last ride before she's a bride. Åh, no. Oj, oj, oj. Ja, ja, bare, bare, bare giv mig et glas, det. Gå, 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 gå. Åh. Og det er bare saftevand. Man kan ikke blive fuld af saftevand. Man kan ikke blive fuld af saftevand. Oh, wow, man kan ikke blive, wow, man kan ikke blive fuld af saftevand. Wow, man kan sgu ikke blive... Nej, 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 han dør han. Nej, nej, hvad? Det er bare saftevand. What? Ja, barn, I skal ikke drikke. Det er ikke godt for jer. Prøv at se, at han vågnede op på toilettet og var helt stiv. Jeg tror ikke, at jeg har det ikke særlig godt. Åh, jeg er lige pisse lidt. Ja, jeg tror ikke, at du skal lige vaske kinder. Sådan. Jeg tror, jeg har lagt ham. Jeg har det særlig godt. Det der casino nu. Og det var VIP lounge, og her kom en spilmaskine og sådan set. Ja, det er jo et andet. Nu kommer jeg ind. Åh, oh, det er bare lige helt andet rundt om. Jeg tænker den vej. Jeg ved, altså, jeg kan ikke finde rundt. Exit. Ja, den er... Åh... Oh. Ja, ja, her. Her er der også spilmaskine. Jeg kunne have vundet den der bil. Gjorde jeg det? Nej. Prøv at mit outfit. What? Hvor er min bil nede i parkeringskælderen? Parkingkælder. Eller garage. No. Hvad er det okay? Jeg er virkelig dårlig til at flyve på computer. Altså, absurd dårlig til at flyve. Det er derfor, vi tager ned til lufthavnen nu. Hvor holder min bil henne? Jeg tror, jeg har fundet min bil. Jeg tror, jeg har spottet den. Jeg tror simpelthen, jeg har spottet den. Her har vi den jo. Den er god som ny. Den er slet ikke smadret. God som ny. Skal vi lige høre den, når man slår håndbremsen i? Jeg skulle nys. Nu skal vi herned. Der er altid den her. Nu vil jeg lige køre 2 kilometer. Så er vi der. Ja, der er... Der er det. Hold det giv. Hele bagdelen falder jo af. Jeg snittede ham kun lige. Jeg bytter det hjem. Nej, begge mine fordæk, der er gået af. Shit, jeg er lidt om det. Kan... Altså, når man skal køre, man skal fandme kigge på vejen. Man skal ikke sidde og kigge på telefonen. Det er svært at kigge på telefonen samtidig. Jeg kan forstå, hvorfor altså. Jeg prøver at kigge til, min telefon. Det er det sker. Jeg kiggede på min telefon. Altså, så sker det der. Hvis jeg bare nu kigger bare på vejen, ikke også? Se, nå, ja, det er klippet lige fra. Nu kigger jeg lige på min telefon, altså, prøv at se, hvor smidt de går i forhold til, når jeg kigger på min telefon. Det... Nu er vi her.
Tina Vine. Fuck, oh, jeg kom der. Hvor gus. Det er godt lavet, det der. Jeg håber, der er åbent til det. Det var nogle kvisser mark 1. Yep. Der var det var altså lige... Jeg skulle lige, skyde ham ud. Der er en traktor herinde. Men der er en traktor. What? Er der ikke privatfly herovre? Jo, der er, der holder privatfly her. Så lige vise, hvor gode er. Med det ikke flyet først. Der er faktisk to nye privatfly. De har vejen det her. Jeg kan lige vise, hvor gode er til at flyve. Hov, der er sgu en med der. Ja, ja, han prøver at komme ind i min bil. Hey, du skal ikke sparke på min bil. Det er en dame. Ligger på en dame. Hun kommer ind i flyet! Så kan man rigtig se, hvor god jeg er til at flyve. Ja, nu hopper hun så. What? Så nu sætter vi afgang. Nu sætter vi afgang. Nu letter jeg. Nu prøver jeg let. Det er vildt svært. Det er så svært. Det er så helt vildt svært. Ej, det går faktisk fint nok. Wow. Det går fint nok. Jeg må lige finde ud af at tage landingsdelen op. Det er lidt svært. Det går da. Tror jeg. Skal vi også lige prøve at lande igen så? Du lige lidt derne, du er lige denne vej. Kom igen. Der er vand der, der er vand der, der er vand der, der er vand der. What, jeg kan ikke rette den op igen. Ned, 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 ned. Ned, ned. Jeg kan ikke komme ind på selve landingstingen her. Så den moser fra der. What, der var sådan en bil der prøvede. What, det er svært det her. Jeg led til at lande her på midten. Det er hvor bilerne faktisk normalt kører. Ned for helvede. Ned. Nu er der blød landing. Skulle lyde stop. Ja. Nå, men jeg skal nok også op snart hen om morgenen, fordi... Så jeg siger... Tak fordi I så med i den her video, og jeg håber I nåede det. Nu skal jeg ikke give manden. Men... Ja. Nu skal jeg slukke. Eller. Jeg skal op her i morgen med. Men ja. Ja. Yeah. Det er også meget nice. Men alle sammen, husk. Styr og gå! Og tak for det.